Men til gengæld så er du sluppet for en overbæring. Sluppet for en overbæring. Nå. Ja, der var lavvandet. Det var så Nymølle. Overbæring. Så er der kun rådvejr tilbage. Den er nu også sej. Der skal vi op. Okay. Det er derfor vi tog den. Det er noget, de lokale har bygget for at se, hvor mange der tager den. Ja, man ved aldrig med de lokale der. De har ikke så meget at tage sig til. Der var masser, man kunne tage sig til. Der var bare ikke nogen underholdning. Sådan er det ude på landet. Og nu er jeg delt på vej ind. Det er sådan modsætningernes modsætning. Noget larmende maskineri og natur på den anden side. Det er jo bare vildt, ikke? Det er altså ked af det. Jamen det var ham der, jamen, jeg kan ikke huske hvad han hedder, altså jeg kan faktisk ikke engang huske hvordan han ser ud. Han passer sindssygt. Ah. Hele godt. Det er jo. Der er ingen sodavand nok med. Der er ingen sodavand nok med, sikkert. Og jeg havde 5 halvliters. Jeg har tilbage på den her. Også 5. Det var værre end det så ud til. Eller det var ikke så slemt som det så ud til. Og det er jernbanebroen over. Jeg kunne sgu heller ikke forstå, hvor delen nu var henne. Jeg har opdaget de der spiller, de er ikke lige lange. Nej. Det må være lige op og save til. Ja, det synes jeg, du skulle gøre nu. Så går du bare i gang der. Ja, der var jernbanebroen sgu.
Der var en her, det kan jeg sgu ikke rigtig huske. Nej, det kører alligevel ved siden af. Ja, der er noget søgræs i det her. Eller er det bare almindelig mul, vi kan lufte? Jeg kan i hvert fald lufte lidt tættere, jeg kommer på at få mere salt op på det. Selvfølgelig nu, ja. Også fordi vi også lige har svidt. Det er også fordi, vi har knoklet, ja, af sveden. Det er ikke rigtig kende. Ja. Man kan få nok for det første, at de fred og ro her. I naturens skønne fred og ro. Der kører en motorvej eller to. Det er svineri. Og nu er jeg på vej ind i Siven igen. Er i skovens dybe stille og ro? Hvad siger du? Fire års knokle som eliteover, mand. At du går i kramper? Nu må vi håbe lortet, det holder vi ikke for det i hovedet. Så får jeg i hvert fald nogle gode billeder. Det er mere spændende, når man sejler under Fiskebæksbroen. Den har gjort det jo nemlig. Der er nok mere irriterende. Der skal vi huske, der skal vi ned. Prøv ikke at sige noget. Misundelse er en grim ting. Ja, det burde jo ikke være noget, de skulle klage over. Nej, men altså, sådan er det jo meget tit og ofte i sådan nogle... Kan det jo sådan set bare være... Altså mølleåen, det er jo rent dovenskab. Så er det bare dovenskab, ikke? Jeg har det bare sådan. Det kan jeg da huske, det var der noget af det, den kan jeg ikke så god til.
Nu bliver ved den her sump, mand. Er det den rigtige å, vi er sejlet ind på? Er de gule nogen? Nej, jeg tror ikke, det går ud nu. Er vi ikke Skær ude nu. over havet endnu? Det var vi da sidste uge. Det bliver bare ved og ved, det her hører halmånd i den her å, mand. Og jeg tager ved på, at alle i Staten-Tyskland har sagt et eller andet. Selvfølgelig er det det. Det har de blevet nødt til. Så fik man i hvert fald ikke meget andet end en stor regning på et produkt, man ikke har fået. Kæft, det bliver ved. Det var næsten lige så stor en sæbe. Og så sejler jeg ind i kanten igen. Vi tager den lige der, okay. Hey, jeg så, der var det nyhederne tekste. Der er flere, der er begyndt at få madforgiftninger, fordi de skulle ud i naturen og spise ting. Der vil jeg så nok sige med det samme som en af dem, der har været på overlevelseskursus. Svampe er nok noget af det sidste, man skal begynde at kaste over, medmindre man er rigtig, rigtig god svampekender. Så vil jeg med det samme sige, med det her søgræs, mand. For satan da, jeg synes, jeg padler og padler, mand. Der er fandme et tidspunkt McDonald's. Men jeg har ikke fundet ud af, når du filmer det. Nej, det er nemlig det der. Fuck you, mand, din ledelse. Derovre skal vi. Det går lige på, Kenneth. Jeg siger, den går lige på, du. Det er dernede.